Hvad så? Kender I det der? Hvad? Når man skal ned og træne. Ja. Giver ikke nogen mening at gøre alene. Man skal have en partner. Ja, okay. Hey man, hvad så? Lækre handsker. Ej, en fed mand, ikke masse. De lidt brugte, ilde lukne. Hey, min mor, hun glemte at vaske. Vi skal ind og træne gans, gans og baller. Pikke med de bom, bom, stærke fyre. Hjernet i din hand, det er pom, pom, pomper. Mamma med god mælkesyre. Giv mig en smalbot, tit talbot. Talbot, er du med backup på den black squad? Du må gerne spot mig godt, hvis den skal op. Så hvis du er med, går vi ned i knæ. Der er noget bagved. Jeg vågnede der i sengen. Og var tændt, bro, tændt, bro. Vi gør det med det samme. Det bliver hit, jo, hit, jo. Men husk nu kun at kramme. Og ikke slå. Ikke slå. De her vokse handsker, de dufter af skridt. Klemmen, stik mig din, det lugter jeg tit. Shit. Vil du ikke barbere mig med min Fusion Triple Pro Glide? Okay, så jeg er the good guy. Min pat skal være glat. Fuck. Vi skal ind og træne gans, gans og baller. Pikke med de bom, bom, stærke fyre. Hjernet i din hånd, det er pom, pom, pomper. Mamma med god væggesyre. Han er i gang med at øve på sin nye form for motionsstil. Muscle! Ven. Jeg elsker, når vi ned og sveder.